Det man lige ser her, det er en fejloptællingsmeddelelse fra pillefyret. Det ser sådan her, så blinker den, og det er typisk, hvis den ikke har fået piller, så har den prøvet at tænde en masse gange, og så er der ikke sket noget. I denne tilfælde, så er det fordi, at den er løbet tør. Det er typisk det, der er sket. Ja, selvom der er lidt pillerester dernede, så er den løbet tør. Det sidste, den har prøvet at tage ind dernede, det er savsmuld. Det kan sneglen, der kører ind i det her rør. Det rør der, det kan sneglen ikke køre på. Så derfor så kommer der ikke nogen piller frem til brandkammeret, som er herovre i. Så man kan se hernede på resten, eller herten, som den hedder, så der ligger der aske, men der er ikke nogen uforbrændte piller. Hvis der mod forventning er piller hernede i, så er en anden ting, man kan tjekke, når det er, at fyret går ud, og den blinker med fejloptænding. Det er, at der ikke er at pillerne ikke har sat sig fast her i det her rør her. Nu prøver jeg lige at tage lidt lys, så man måske bedre kan se det. Det rør der, det er sådan et plastikrør, der er designet til, hvis der nu skulle være brand, så går det over og afbryder pilletilførselen ind til brandkammeret derinde. Hvis det er fyldt med piller, så kan man lige manipulere lidt med det sådan her. Så har man mulighed for at få pillerne til at falde ned. Det gælder om at få det til at være så lige som muligt. Forbindelsen der med, hvis man har haft brænderhovedet af hernede. Nu vil jeg så lige vise, hvordan man får fyret til at køre igen, hvis det nu er det løbet tør for piller, eller hvis det har været blokeret i det rør der. For det er nemlig den samme procedure, man bruger. Det gælder om at få pillerne kørt op igennem den snegl, der nu er halvtom, det rør her, og så ud igennem brænderhovedet, hvor der også er en snegl, der ligger vandret, en kortere en, og så ned på pilleresten, som var hernede i bunden hernede. Men det starter med, at man fylder en masse piller på, så det gør jeg lige. Et lille trick, der dog kan være, det er, at man kan, hvis der som der er lige nu, hvis der er meget savsmuld nede i bunden, det kan da godt være, når den har kørt lang tid, så kan man udnytte den situation, at den løber tør, til at få renset alt det savsmuld ud, der ligger hernede. Og det gør man simpelthen ved at tage 2 dl madolie og drysser ud over pillerne, der ligger nede i bunden, fordi så bliver de klistrede, og så tager de savsmuldet mere op, og madolien den brænder bare af nede i brandkammeret, uden det sker noget ved det. Okay, så nu kom der piller på, og så skal vi til kontrollen her. Vi kan se, at det virker som det skal. Ja. Så trykker vi på en knap her, og bliver ved med at trykke nedad. Og så begynder den at køre igen, og så op og ned her, det er bare menuen, hvad man kan se i de her skærmbilleder her, med forskellige informationer på. Når den skriver ventilere der, så er den i gang med at starte op igen. Og der kan man se, at den tæller ned med 11 minutter og 33 sekunder igen der. Så skal vi lige ind og fortælle den, man kan se, der står, går ud igen, det gør man ved at køre helt op. Der står minus 6 kilo på i magasinet derovre, eller i siloen. Så det skal vi lige ind i punkt 2 på magasin. Og så skal vi sige aktuelt indhold, og jeg kom 90 kilo på, så det skynder vi lige at hoppe op på her, 90, jeg trykker sæt,
og så op for at komme tilbage igen. Se, hvad vi så skal gøre nu, det er, at vi skal få den til at komme piller ind i brandkammeret. Og det gør vi ved at gå ned i manuel styring. Og lige snart man gør det, så stopper fyret, så det skal man kun lige gøre, hvis det er, man har lyst til, at det skal stoppe. Men i det her tilfælde, der er det jo stoppet i forvejen. Nu sætter jeg lige den her op, det vil jeg nok ikke normalt gøre, der vil jeg bare lige, men det er for at komme til at filme dernede i. Men, jeg trykker ind på ekstern snegl, det er den, der sidder nede i siloen, så trykker jeg op på ja, og når jeg gør det, så kører den. Så trykker jeg tilbage, nu kører den eksterne snegl, og så kører jeg ned til den interne snegl, og trykker ja til den, og så venter jeg simpelthen på, at der kommer nogle piller frem. Og nu begynder den at tage piller ind. Det kan man høre. Og man kan måske endda også se det. Så stopper jeg for sneglene igen. Og den lyd man kan høre, den siger nu, det betyder, at den er ved at tænde op. Så kan jeg lade mig få lukket igen derind til, for det begynder det at ryge lige om lidt. Det der så er tilbage, det er at vente og se, at den rent faktisk tænder, og at det her nede, hvor der står 0 lux nu, at den tæller op, og det er lyssensoren, der kan se, om der er en flamme derinde. Så det er den, man vil have til at stige der. Og så på sigt så stiger temperaturen selvfølgelig også. Den sorte deroppe, det er røgtemperaturen, og den her, det er temperaturen inde i selve kedlen, i det vand, der er udenom. Og der er varmevandsbeholderens temperatur. Men det er sådan, man gør det.